Okay, ja, vi er tilbage. Okay, hvad så alle sammen derude? Det her er endnu en gang The Danish Potato.dk, og vi er tilbage i Farmers 2017 her, som altid. Så jeg ved faktisk ikke, om jeg har fortalt jer det, der skal ske i dag, eller om jeg faktisk har fortalt, hvad der skal ske. Altså, først og fremmest så er det selvfølgelig Valentinsdag. Sådan noget har vi farmer selvfølgelig ikke tid til. Så vi spiller noget Farmers Media 2017 i aften. Jeg ved, at den her video den kommer ud lidt sent, men jeg håber selvfølgelig, at det er okay med jer, og jeg håber også, at I får den set. Hvis I ikke får set den her i dag, så får I måske set den i morgen også, så det håber jeg, at det er super fedt med jer. Men i hvert fald så har vi fået en ny DLC, altså en ny serie af maskiner her, og det er simpelthen dem, som der har, hvad kan man sige, lavet Farmers Media 2017, eller alle farmers spil, som hedder Giants, det er simpelthen dem, der står bag det. De har fået programmeret dem her, simpelthen alle de her maskiner her, som jeg har købt. Jeg er nødt til at sige, at den her DLC, den koster penge. Den koster 110 kroner ind på PS Network Store, simpelthen. Så I kan gå ind og købe den derinde, hvis I har lyst til. Hvis I har lyst til det, selvfølgelig. Men det her, det er de maskiner, vi har i den her DLC, faktisk. Og i den her video vil jeg lige lave en hurtig opsummering af de forskellige ting, som vi har. Og på min engelske kanal har jeg faktisk været ude og prøve nogle af de her ting. Eller, ja, jeg har faktisk været ude og prøve nogle af tingene, som I kan lige gå over til den, hvis I har lyst til at se, når de er ude i arbejde. Ellers så vil jeg også lave nogle nye videoer af de her ting her på den danske kanal. Senere i dag eller senere i morgen. Selvfølgelig så uploader jeg hver dag, for nu er det har jeg gjort den sidste måned faktisk. Og jeg tror faktisk, vi rammer de 300 subscribers meget hurtigt, og det vil jeg bare sige stort tak til jer, fordi at I hjælper mig med det selvfølgelig, og selvfølgelig også fordi, at I gider at se det, jeg laver. Og til dem af jer, som ser med her, jeg ved, der er nogle af jer, som ser med, og som ikke har subscribet eller abonneret til den her kanal. Det må I selvfølgelig meget gerne gøre, fordi I hjælper mig yderligere selvfølgelig. Men lad os komme i gang med det, den her video, den egentlig sådan set skal handle om. Og det er selvfølgelig de her maskiner, så lad os starte hernede fra en ende af. Faktisk så ved jeg ikke, hvorfor jeg har placeret den her. Men det her, det er simpelthen det er den her tank, man sætter på ude foran, når man skal ud og sprede noget gift eller noget flydende gødning. Så kan man sætte den her foran traktoren simpelthen. Og så kan man for eksempel sætte den her bagpå, og så har man ekstra kapacitet ude i marken, når det kommer dertil. Således at man simpelthen har noget mere, mere flere kemikalier, eller flere, hvad kan man sige, flere liter, som der skal spredes, og som man aldrig løber tør, simpelthen, og skal hjem til farmen for lige at fylde op. Det er sådan set meget nemt, og det er sådan set meget skønt lige at have den, kan man sige. Synes jeg i hvert fald. Så i hvert fald, tag den her tank på, hvis jeg skal ud og sprede noget gift. Som noget nyt, så har vi også sådan en lille wrapper her, som simpelthen wrapper ballerne, altså den pakker ballerne ind simpelthen. Og jeg har selvfølgelig valgt, at det plastik her, det skal være lyserødt, bare lige for sjov. Man kan simpelthen selv vælge farverne på plastikken. Og jeg synes, det var rimelig fedt, at man kunne vælge farven lyserød, fordi at, det er da en mærkelig farve i hvert fald. Så den tog jeg simpelthen. Og så valgte jeg simpelthen at wrap nogle baller med det. Og de ligger faktisk herude på marken, derovre bagved et sted. Men dem kommer jeg simpelthen til at vise jer i næste episode, som kommer op i morgen. Så ja, derudover så har vi sådan en lille kultivator her. Den her kultivator skal sættes foran. Det er ikke den, der skal sættes foran. Kultivatoren der skal sættes foran den her, som er sådan en lille fræser. I kan se, at den har sådan nogle fræser til den her nedenunder. Og det, den simpelthen gør, det er, at den fræser simpelthen jorden. Og den her ude, den dybdegraver simpelthen jorden. Denne her i første hug simpelthen. Så det er simpelthen det, den gør, inden at vores fræser over på den anden side, den går i gang. Så går den simpelthen ud og, hvad kan man sige, løsner jord op i jorden, og så får de nederste lag op til jordens overflade simpelthen. Denne her, det er en såmaskine. Og til den her såmaskine, der skal du selvfølgelig have en tank, hvor i alt såmaterialet det er. Og den tank, den er lige herovre faktisk, og det er denne her. Det er sådan, jeg tror faktisk, nogle af jer måske har set dem ude på den danske marker. Ude på de danske marker, hvis de bor ude på landet eller sådan noget. Så har I nok højst sandsynligt set de her såmaskiner egentlig. De ser også rimelig mærkelige ud, eller hvad kan man sige, de ser sådan set fede nok ud, når det kommer til stykket. Ja, det synes jeg i hvert fald. Så den her skal man sætte på bag på traktoren, og den anden skal man selvfølgelig sætte foran. Så har du simpelthen alt såsiden op i den der tank foran.
Tæt på gipsbrædderne snakker om. Rimelig stor gipsbrædder, faktisk lige så stor som vores, som vores New Hollands gipsbrædder, vi har her i spillet. Faktisk lige så stor som den, så det er sådan pæn stor, kan man sige. Og det er også rimelig fedt, at vi har sådan en stor, stor gipsbrædder her, som er bukseret simpelthen, synes jeg i hvert fald. Næste her er selvfølgelig en såmaskine. Den her, den kan så roer, den kan så solsikker, den kan så... Den kan så, ja, man kan, den kan så lidt det hele. Ruer, solsikker, sojabønner, majs. Det var den der fræse, vi snakkede om. En anden gipsbrædder her, også rimelig stor. Det var den der, hvor man skulle bruge fondtanken også. Kan man bruge til at få lidt ekstra gift med ud på markedet, simpelthen. Rimelig fed gipsbrædder også. 21 meter bred faktisk, så den er også rimelig bred. Når det kommer til stykket, faktisk rimelig stor gipsbrædder. Helt sikkert en, jeg også vil bruge, når det kommer til, når det kommer til det. Så ja. Næste op her, sådan, det er samme wrapper, som jeg lige har vist jer faktisk. Ja, det er faktisk mere eller mindre det samme, kan man sige. Så yes. Det var simpelthen nogle af maskinerne her. Lad os da lige komme i gang med at se på nogle af de andre maskiner. Den her gødningsspreder, simpelthen. En ganske almindelig gødningsspreder. Ikke noget specielt ved den, faktisk. Ja, hvad kan man sige? Der er faktisk ikke noget specielt ved den overhovedet. Når det kommer til stykket, så er det blot en almindelig gødningsspreder, det her. Og det var fronttanken til, eller fortanken til såmaskinen, jeg snakkede om før. Så har vi en kultivator her, eller en harve, som faktisk ligger noget... nogle andre afgrøder ned her, sådan nogle gødningsafgrøder, og lægger den i jorden samtidig med, at den simpelthen harver marken. Så det er sådan lidt, det er lidt specielt, kan man sige. Helt sikkert en, jeg vil bruge. Den her, den har jeg så også brugt over på min egen signal. Så som sagt, hvis I vil se noget af det her materiale i arbejde simpelthen, så burde I nok lige slå over på den engelske kanal og lige følge med der, vil jeg sige. Fordi der kommer det meste af... Eller der er alle de her maskiner simpelthen vist frem og også brugt. Yes. Næste maskine er denne her. Det er en rundballpresser. Selvom det ikke ligner en rundballpresser, kan man sige. Men det er simpelthen en rundballpresser, den her. Og det, den simpelthen gør, det er, at den også pakker ballerne ind. Samtidig med, at den simpelthen presser ballerne, så pakker den simpelthen også ballerne ind. Her har vi sådan en big ballepresser, sådan, hvad kan man sige, standard big ballepresser simpelthen. Og det den gør, det er selvfølgelig bare at presse nogle big baller. Rimelig simpelt. Presse nogle big baller. Næste her er en harve. Mindre harve end den anden, vi snakker om derovre. Den her, den putter simpelthen ikke nogen afgrøder i jorden samtidig. Det gør den simpelthen ikke. Den her, det er sådan en alt i et såsæt, hvor at vi simpelthen harver inden at der bliver sået, og så sår den her over i det bagerste element her. Jeg tror den er 3,5 eller 4 meter bred, den her såmaskine, men jeg tror faktisk den gør et rimelig godt job, eller det ved jeg, for jeg har allerede været ude og prøve den. Men det er i hvert fald de maskiner, vi har lige her. Så har vi selvfølgelig en cutter her, eller en græsslåmaskine, som jeg bare vil kalde den. Men det er altså en skårlægger, som man sætter på bag på traktoren simpelthen. Og så folder man den simpelthen ud, og så skulle den simpelthen skårlægge græsset, kan man sige. Det er simpelthen det, den gør, sådan overordnet set. Næste maskine, vi har, er denne her. Det er en græssamler, eller ja, sådan en stor, hvad kan man sige. Den samler simpelthen græsset i en, det vil jeg vise i næste video i morgen, som kommer ud i morgen. At den faktisk samler græsset i en stor dynge, kan man sige. Ligesom de andre græssamlere faktisk gør. Så den samler simpelthen bare græsset. Det er det, der er specielt ved den. Der er også en anden maskine, vi har. Den kan jeg lige prøve at købe simpelthen. Det er den her. Det er sådan en, det kalder man tætter. Eller sådan en græsspreder, eller hvad kan man sige, høspreder. Det den simpelthen gør, det er, at man folder den ud, og så spreder den simpelthen høje rundt, så høje det nemmere kan tørre, selvfølgelig ikke tø, så det selvfølgelig nemmere kan tørre, og så kan det nemmere blive til høballer på den måde. Ja, så det var faktisk alle de maskiner, vi har fået i den her nye DLC simpelthen. Ja, det er sådan set det. Selvfølgelig kan I købe den her DLC, I går bare ind og gør det inde på
jeres PS Network, hvis I spiller på PlayStation, eller så er det Xbox Live, det tror jeg, det hedder. Ellers så vil jeg bare sige, ja, tak fordi I så med i den her video. Altså, det er selvfølgelig en fornøjelse at levere de her videoer til jer endnu en gang. Så husk at give den her video et kæmpe like og subscribe til kanalen, og selvfølgelig smid en kommentar ned i kommentarfeltet. Det vil være super fedt. Ellers så ses vi i næste episode, drenge og piger. Endnu en gang, tak fordi I så med derude. Vi ses næste gang, som selvfølgelig er i morgen. Og den her video i morgen, den kommer op kl. 12, som alle videoerne de plejer at komme op. Så vi ses der. Hej hej.